Men hvad fanden sker der her, mand? Han er skuespiller, komiker, entertainer, cirkusdirektør. Han er med andre ord en multikunstner. Men i mit talkshow, Søren, der skal du bare være Søren. Og jeg glæder mig rigtig meget til at høre mere om dit spændende liv og din karriere. Det glæder mig til at fortælle om. Det er altså til at høre om dit liv, mand. Er du klar over, hvor kedeligt hans liv er, mand? Han er kraftigt med så røvsyg i natten. Det bliver også undskyld, men vi kommer nok ikke ud med nogen smadre med det. Det bliver en blandet fornøjelse, at vi tre skal på turné. Men det skal vi altså, og vi kommer rundt i det meste af landet. Det meste af landet. Vi skal sgu da ikke på turné det meste af landet. Vi skal på turné i 10 byer eller 8 byer eller meget det. Er det det meste af landet, din lille lort? Kender du ikke geografien, mand? Kæft, hvor ligner I lort, I to? De ligner lort!